Det er simpelthen My City. Goddag, hedder jeg Carsten. Jeg hedder Maria. Hej. Skal vi ikke gå indenfor? Jo, det gør vi. Mens Carsten taler med Rasmus' mor i Bjerringbro, besøger Jan Rasmus på kollegiet i Viborg. Hej Rasmus. Hej Jan. Dag. Kom indenfor. Tak skal du have. Vil du have noget kaffe? Åh ja, det vil jeg meget gerne. Her bor du da hyggeligt.